I Bagenkop var over 140 vinterbadere samlet til vinterbaderfestival. Vi elsker at vinterbade. Og så er der sådan en festival her, så må vi jo møde op. I morges havde de nemlig første tur i vandet. Vi er ikke morgenbadere, hva'? Ej, hvor er der meget vand. Til formiddag tog de 16 af baderne så en ekstra tur i vandet for kameraets skyld. Det var skønt. Det var skønt. Det var det. Jeg vil indrømme en ting. Det var pissegodt. Man bliver jo bare afhængig af det på en eller anden måde. Jamen det gør man jo. Jo. Ej, hvor lækkert. Og humøret var helt i top, da baderne hoppede i Vildmarksbadet efter turen i det knap 4,5 graders kolde vand. Det er sgu da en fantastisk måde at være sammen med andre skøre mennesker på. Det er helt fantastisk at mærke den stemning, der er her i dag. Altså folk er jo kommet fra Thisted og Frederiksberg og Ishøj og hele landet simpelthen. Så vi mødes her omkring det her. Det er super sjovt og hyggeligt. Og netop fællesskabet er en del af formålet med den nystartede festival. Jeg vil gerne støtte op om den passion, der er omkring vinterbadning, og få folk til at være sammen. Det handler rigtig meget om fællesskabet også, og fortælle den gode historie om, hvor skønt der er hernede. Badeturen sluttede i varme omgivelser i saunaguset. Det er fedt, det er sjovt, og koldt, og varmt, og alt muligt. Og derfor er det måske heller ikke sidste gang, at deltagerne her tager den lange vej til Vinterbaderfestival i Bagenkop. Det kunne jeg sagtens finde på, ja. Det vil jeg sige. Hvis de andre er med, så... Ja, men det er klart.